Han har været medlem af byrådet i Solrød siden 1. januar 2010. Han blev valgt for Solrød-listen, men 11. april 2012 slog Solrød-listen sig sammen med de konservative, og han blev derefter formand for byrådsgruppen. Han er medlem af Familie- og Uddannelsesudvalget og til daglig driftschef på Solrød Vandværk. Navnet er Hans Odder, de konservatives spidskandidat og borgmesterkandidat ved det kommende kommunalvalg november 2013. Altså, du er konservativ spidskandidat ved det kommende kommunalvalg i Solrød. Hvad bliver dine mærkesager? Mærkesagerne den her gang vil være vores grundskyldspromille, vores erhvervspolitik, som vi helt klart mener, der skal gøres noget ved. En kraftig revision og gennemgang af vores lokalplaner. Ting i de der områder der, som vi synes, der har været forsømt i en del år. Men hvad er det så, I vil gøre? Fordi et er, at man siger, at man vil gøre noget ved det, men rent konkret, hvad er det så, der skal forbedres? Jamen i første step vil vi jo arbejde på nu her allerede i forbindelse med de kommende budgetforhandlinger for 2014 og få sat grundskyldspromillen ned til det, den var i 2009-10, altså 20,1 promille. Vi vil have lov til at bruge noget mere energi og have noget større fokus på vores erhvervsliv. Vi vil blandt andet foreslå, at man yder en mere aktiv indsats i forhold til at få nogle erhvervsvirksomheder til at flytte ind i Cordosa-parken. Og så vil vi have gennemgået vores lokalplaner og have luset ud i de værste unåder, der er i dem, især dem, der gælder for Strandvejen og dem, der gælder for strandsiden. Men det er jo ingen hemmelighed, at der er en meget høj grad af konsensuspolitik i byrådspolitik generelt. Det gælder ikke bare Solrød, det gælder også i nabokommunerne. Er det et problem, Hans Odder? Nej, jeg ved ikke, om det er et problem, men det kan i hvert fald være en udfordring i forhold til at tage nogle af de lidt mere kontroversielle emner op. Hvad tænker du på der? Jeg tænker på, at når det hele tiden er et mål at sørge for, at det er et samlet byråd, der tager beslutning, så er der jo helt naturligt nogle ting, som man ikke nødvendigvis vil have ind i salen. Vi vender tilbage til kommunalpolitikken senere, men jeg vil godt vide, du har tidligere repræsenteret Solrød-listen i byrådet i Solrød Kommune. Hvorfor har du skiftet? Jamen, vi blev enige om, at Solrød-listen med de mærkesager, der gjorde, at de kom ind dengang og fik rigtig, rigtig mange stemmer, nemlig hele situationen omkring børnepasningen i Solrød Kommune, den er løst, og det må vi jo anerkende, og det er vi jo selv en del af også. Der er gode institutioner. Vi har nogle af de bedste skoler i Danmark. Sidste undersøgelse, der blev lavet på det, der var vi nummer 15 ud af 98 kommuner. Og vi følte ligesom, vi havde på en eller anden måde udspillet vores rolle der. Og samtidig så var vi jo, da det kom til stykket, de aktive i Solrød-listen viste sig, at vi var alle sammen det, man kunne kalde tidligere frafaldende konservative. Så derfor så valgte vi at gå tilbage. Nu siger du selv, du har noget med børnepasning i stiftet Solrød-listen. Hvis skolerne er så gode i Solrød, hvorfor er der så store problemer med jeres skole, at det skal nedlægges? Forældrene burde jo være glade over, at de kunne give et godt skolevæsen. Ja, men desværre så har vi jo ligesom alle andre kommuner en kæmpe udfordring med det faldende børnetal. Og det har gjort, at vi tog den beslutning at nedlægge jeres skole og sammenlægge skoledistriktet med Uldgårdsskolen. Det skulle nok have været gjort tidligere, men på det tidspunkt der valgte man så at udvide Jersi skoles skoledistrikt, så det galt helt ned til strandområdet i Jersi. Og alligevel har børnetallet været faldende derude, og derfor så tog vi den beslutning. Men du siger, at I har taget beslutning om at nedlægge Jersi skole. Alligevel så stemte du ud beslutningen, da den senest var for i byrådet. Ja, det der var for i byrådet, det var selve proceduren omkring salget af Jersi skole, hvor flertallet jo så holdt fast i den oprindelige udmelding, nemlig at den skal sælges i 15, når vi har lukket den og taget de sidste folkeskoleelever ud. Nu stod vi med et tilbud fra et privatskoleinitiativ, som vi synes var yderst attraktivt og fornuftigt, og forældre, der tager initiativ, det synes vi var en god idé, og derfor så prøvede vi, om ikke man kunne finde en løsning, så de kunne få lov til at handle nu. På den anden side, det bliver jo alt andet lige dyrere for kommunen med en privatskole ved siden af folkeskolesystemet, og I har vel privatskoler nok i forvejen? Ja, det ved jeg ikke, om man kan have privatskole nok. Jeg er jo konservativ. Jeg har selv været bestyrelsesformand for Køge Bugt Privatskole i 12-14 år. Så vi synes jo, at privatskoleinitiativet er fint. Folkeskolerne skal jo ikke trives og overleve på grund af, at man lægger hindringer i vejen for privatskolerne. Folkeskolerne skal jo trives og overleve ved, at de konkurrerer direkte med privatskolerne.
Hvad bliver inde på det her med jeres i skole, tror du? Jeg tror, inde på det bliver, at der arbejdes jo lige nu meget intensivt på at finde en løsning med en midlertidig opstart af jeres i skole her til 1. august 2013 i nogle pavilloner. Alternativt har de jo givet et tilbud til kommunen om at leje sig ind på noget af jeres i skole. Og det er jeg helt sikker på, at vi finder en positiv og fornuftig løsning på. Både for kommunen, men også for de forældre, der er interesseret i at bruge skolen. Noget af det, du har peget på, det er så også erhvervspolitikken. Den vil du gerne have anderledes. Ja. Hvis man ser på byggesagsgebyrerne, så har Lokalavisen jo tidligere peget på, at der er man jo nærmest gebyrgrib i Solrød Kommune. Ja, det er korrekt. Og det virker for mig lidt, altså det er overraskende, vil jeg sige. Det er nok det bedste udtryk, jeg kan bruge om det, fordi det var jeg simpelthen ikke klar over, at vi var i den absolut dyreste ende i forhold til de øvrige 97 kommuner i Danmark. Og det er noget af det, vi vil tage op nu her til den kommende valgkamp. Vi vil i første omgang foreslå, at man reducerer gebyrerne med 50%. Men nu er det jo sådan, at byggesagsgebyrer må i princippet jo ikke udgøre mere, end de koster. Tror du, at de er dyrere, end de egentlig burde være? Nej, jeg tror, at det skal som ikke undre mig, at vores forvaltning kan påvise, at det er den sum penge, de bruger på at behandle de enkelte sager. Men måske skulle vi i stedet for at kigge på, om vi skulle have en anden måde at få behandlet vores byggesager på. Det er jo sådan, det er både jer og nabokommunen Greve, der er så dyre i byggesager, men i Herlev, jamen der koster det jo en brøkdel af, hvad det koster. Burde I lære Herlev? Ja, men spørgsmålet er, om vi kan, hvad jeg lige vil sige. Herlev er jo en noget større kommune, og kan helt sikkert også tiltrække byggesagsbehandlere, der har måske mere erfaring eller mere is i maven, når de sidder med de forskellige sager. Så det er spørgsmålet, om vi kan. Altså vi vil nok... Vi vil foreslå, at vi udliciterer byggesagsbehandlingen her i Solrød Kommune til et rådgivende ingeniørfirma, som enten har eller vil sørge for at få indgående kendskab til bygningsreglementet og vores lokalplaner. Men I har jo selv ansvaret for, i den sidste ende, så er det vel en myndighedsopgave? Det er korrekt, men altså kan den gøres bedre, og måske ikke nødvendigvis billigere, men i hvert fald bedre ude i byen, så ser jeg ingen grund til ikke at gøre det. Noget af det, du har peget på, det er, at kommunens service- og omkostningsniveau gør det mindre attraktivt at flytte til Solrød. Hvad er det, du vil reducere i omkostningsniveauet? Jamen, det er jo først og fremmest grundskyldspromillen. Altså grundskyldspromillen er et stort problem. Vi var selv med til at vedtage det budget, der ligger til grund for, at det ser ud, som det gør i dag, og det var nødvendigt på daværende tidspunkt. Det er der ingen tvivl om. Der var vi voldsomt udfordret her i kommunen. Men omvendt så kan man jo også se på den økonomi, som kommunen har i dag, og sådan som fremtiden umiddelbart ser ud, at der er rum til at nedsætte grundskyldspromillen. Samtidig er det jo også en forudsætning for at få nye til at flytte til. Altså når man ser, hvad der sker i Greve, man ser, hvad der sker i Køge, helt ud, Stevns, Rønne, sådan nogle steder, så står vi jo faktisk stille, og det synes jeg er et stort problem. Det er vel også en opgave som konservativ byrådspolitiker og lokalpolitiker, at man reducerer de offentlige udgifter? Ja, altså de skal reduceres til det, jeg vil lige vil sige et absolut minimum, men servicen skal jo helst ikke reduceres til et minimum. Altså vi skal jo ikke til at skære i skolerne igen og institutionerne igen. Der skal vi jo bibeholde et ordentligt og godt niveau. Det samme gælder med vores seniorer, de skal jo også behandles ordentligt. Men hvor kunne man så forestille sig, at man kunne skære på omkostningerne for kommunen? Er det, du taler om, er det udlicitering, altså konkurrenceudsættelse på flere områder? Ja, det synes vi jo vil være oplagt, i hvert fald at tjekke det af, om der er muligheder for at få en bedre service for de samme penge, eller den service, vi har nu, for færre penge. Det er oplagt. Har du selv nogle idéer til, hvor det kunne være? Nej, men udover byggesagsbehandlingen, som en af dem, hvor vi jo synes, at det virkelig strammer lidt til, så kunne man jo forestille sig, at der er mange andre områder, hvor vi kunne prøve at se i hvert fald. Noget af det, du også peger på, det er lokalplanerne. Der er flere steder, du vil have ændret det, blandt andet fra stranden. Hvad er det, der er galt med lokalplanerne? Jamen, lokalplanerne for strandsiden er jo, synes vi og rigtig mange andre, for at sige det mildt, håbløst. Altså den stædige fastholdelse af vejudlægsdeklarationer, som man bruger så meget tid på, som borgerne finder uforståelige, og de er jo ikke brugbare. Det er ubrugeligt. Det synes vi, der skal revideres og laves om, så folk kan få lov til at udnytte deres egne grunde, som de jo betaler rigeligt i ejendomsskat og grundskyldspromille af. Og derfor så
skal vi jo have dem lavet om, så de passer til virkeligheden. Hvad er vejudlægsdeklarationer? Hvor mange borgere tror du egentlig ved, hvad det drejer sig om? Ja, men andre end dem, der lige rammer? det er desværre nok kun dem, som sender en byggeansøgning og får at vide, at det kan ikke lade sig gøre, fordi de overskrider den såkaldte vejudlægsdeklaration. Og når de så gør opmærksom på, at naboen har bygget i den byggelinje, de gerne vil, så er det fordi naboen i tidernes morgen har fået aflyst vejudlægsdeklarationen på deres grund. Men med den nye lokalplan, der blev vedtaget for efterhånden 10 år siden, 316.2 for stranden, der blev der samtidig indføjet en passus, hvor man ikke længere ville ophæve vejudlægsdeklarationer. Men hvad betyder det i praksis? Det betyder i praksis, at man har en reservation inde på den enkelte grund på 3,5 meter fra skel, hvor kommunen kan gøre vejen bredere, hvis det viser sig at være nødvendigt. Men problemet er bare, at på nogle af grundene på de blinde stikveje hernede, der er vejudlægsdeklarationen ophævet. Så kan man måske gøre vejen bredere på 2 matrikler, så kommer der 3 matrikler, hvor den er ophævet. Der skal den så være smal igen, og så kan man, altså, det har ikke nogen værdi mere. Der er vel en udløbsdato på en sådan vejudlægsdeklaration. Det er vel ikke sådan, at man bare fra kommunens side i 100 år kan bestemme over folks jord? Jo, altså hvis det, der står i lokalplanen, skal stå til troende, så er det sådan, der. Ja. Vi har eksempler på vejudlægsdeklarationer, der er lavet tilbage i starten af 30'erne, som aldrig har været håndhævet, eller man har set sig nødt til at aktivere. De stopper nu for, at beboerne i ejendommen de kan bygge. Det lyder som om, det er en slags gratis ekspropriationsret, som kommunen forbeholder sig. Lige præcis. Det er det der. Altså, hvordan kan det lade sig gøre i en kommune? I har klart borgerligt flertal i Solrød Kommune. Ja, men indtil videre har vi ikke kunne rejse det nødvendige politiske flertal, end sige viljen til at gøre noget ved det problem her. I blander jer også i, hvor mange og hvilke butikker, der skal være på Strandvejen? Ja, nu når du siger I, så er det den politiske beslutning, der ligger som flertal. Ja, det er korrekt. Og det mener vi også er et stort problem. Derfor vil vi også have lokalplanen for Strandvejen 701. Den skal også revideres. Altså, vi synes jo, det er forstemmende at køre igennem Solrød Kommune, og så har man et rigt udvalg af plankeværk og mure i varierende kvalitet og farver at kigge på. Og skal man på restaurant eller handle i en butik, så skal man op i centret. Det er vel konkurrencebegrænsende, det her? Ja, jeg tror på et tidspunkt, jeg har sagt, det minder lidt om planøkonomi og plandetaljering, som vi kender det, fra en tidligere epoke. Men ja, det er det, man har valgt at gøre. Det vil sige, at man kan for eksempel ikke få flere restauranter langs stranden og de muligheder at udnytte dem? Nej, ikke som det ser ud nu. Hvad er det, der skal ændres for, at det kunne lade sig gøre? Jamen, der skal jo åbnes op for, at dem, som er interesseret i at lave sådan nogle, eller foretage sig sådan nogle tiltag, at de fra starten af kan se, at der er mulighed for det, at man ikke skal først igennem en kamp, der nogle gange varer flere år, for at få en dispensation eller en ændring af nogle gældende regler. Vi er nødt til at gennemgå lokalplanerne og lave dem om, så man fra starten kan se, at der er mulighed for, at man kan tage fat i et initiativ, som for eksempel at bygge en restaurant, og så få det gennemført. Og vi skal endnu en gang slå fast, der er et klart borgerligt flertal i Solrød Kommune. Hvordan kan sådan noget lade sig gøre i en kommune, hvor der er borgerligt flertal, at man begrænser konkurrencen, man begrænser erhvervslivets muligheder for at udvikle sig? Jamen, der er jo en principiel holdning til, at man skal få tingene til at foregå i enighed og fællesskab og så vidt muligt konsensus. Så det vil sige, en stor nyhed i Solrød er jo, hvis et byråd på 19 skal stemme om sager, det hedder 17-2 eller 15-4. Det er jo yderst sjældent. Altså. Hans Højer, i en tid, hvor man ser, hvad der foregår politisk på Christiansborg, så kan man måske godt sige, at man skal være sådan lidt åndelig masochist for at være konservativ. Ja, altså nu er vi jo heldigvis, vil jeg sige, lidt afskærmet fra, hvad der foregår på Christiansborg i forhold til de landspolitiske partier i hvert fald, fordi vi synes jo nok, at vi har det, man kunne kalde en rigtig og såkaldt skarp konservativ profil her i Solrød i hvert fald. Hvad er det at være konservativ? Hvilke værdier er det for dig, der gør, at du bliver konservativ? Jamen det er jo den der grundholdning til, at enhver skal have lov til at klare sig selv, og der skal være så lidt indblanding fra det offentlige som overhovedet muligt. Omvendt skal vi også være på det rene med, at der jo er mennesker, der ikke kan tage hånd eller vare om sig selv. Og det er jo ikke kun de ældre og seniorerne, det er også i andre aldersgrupper. Og dem skal vi behandle ordentligt.
og sørge for socialt og gøre noget for. Altså, nu ved jeg jo godt, at politik det er noget, der meget ofte ikke rummer meget plads til fritid, men du har faktisk et projekt, du har involveret dig i Indien. Ja, jeg har i hvert fald været med og følger stadigvæk med i opstarten af et projekt, der hedder Gadebørn i Indien. Ja. Som går ud på, at man samler ind, giver det, man synes, man kan undvære, til hjælp med et dagcenter i Indien. Hvordan bruger du det i Solrød? Er det noget, man kan se i Solrød, at du sætter gang i nogle projekter herude? Nej, ikke lige det. Der har jeg valgt at være lidt tilbageholdende i forhold til det. Jeg bliver jo nødt til at erkende, at selvom nogen synes, jeg er en flink fyr, så er det jo ikke alle, der synes det, og det ville jo være en skam, hvis det skulle være en spærre for, at man gik ind og støttede sådan et projekt, som jeg synes er rigtig godt. Hvad bruger du ellers fritiden til? Jamen ellers så bruger jeg fritiden på, jeg har et par store jagthunde, der skal traves nogle gange om dagen. Jeg har et stort gammelt hus her, som skal vedligeholdes. Jeg er involveret i strandrenselaget, og jeg er formand for Grundejerforeningen, Solrød Strands Grundejerforening, så jeg skal nok få tiden til at gå. Et af de spørgsmål, der igen og igen dukker op i lokale medier, det er jo spørgsmålet om, Greve og Solrød egentlig ikke burde slå sig sammen, og man på den måde kunne løse nogle flere opgaver. Ja, men altså det har jeg jo svaret på både i læserbreve og i andre sammenhænge, hvad jeg mener om det. Og jeg mener, at i første omgang i hvert fald skal vi helt klart gøre, hvad vi kan for at klare os selv. Og når det er så sagt, så ved jeg ikke om den der orientering imod Greve i forhold til sammenlægninger, om det er den, vi nødvendigvis så kritikløst skal gå ind og sige, så er det den, vi kører efter. Der er jo også en kommune syd for. Men at gå ind i en kommune, der i dag er klart socialdemokratisk, det er vel ikke god konservativ politik? Det er det ikke, men der er jo snart kommunalvalg, og lad os så se, hvordan det ser ud i Køge til den tid. Der er snart kommunalvalg. Hvad er målet for de konservative ved det kommende kommunalvalg i Solrød? Jamen altså, som minimum skal vi jo bibeholde de 2 mandater, vi har nu, og allerhelst skal de jo fordobles. Altså vi mener, med de udmeldinger, vi får, og med det, vi hører fra borgerne, hvis det skal stå til troende, og vi skal have en mulighed for at sætte et fingeraftryk med de mærkesager, som vi har meldt ud og kommer til at melde ud fremover, så er vi jo pisket til, kan man sige, at skal have nogle flere mandater. Får vi ikke det, så må vi jo bare tage til efterretning, at borgerne kan godt være en del af dem, de knurrer lidt, men dybest set er de jo så nok alligevel tilfreds med tingens tilstand. Det tror vi så ikke, de er, og derfor er vi sikre på, at vi kommer til at gå markant frem til det kommende valg. Men man oplever mange pudsige ting i landets kommuner, når det drejer sig om flertallene. Kunne man forestille sig, at konservative stemmer kunne blive brugt til at få en socialdemokratisk borgmester til magten? Nej,